Hi. Hello. Hello, motherfucker. Hello. Shit, man. Hvor mærkeligt vil det være for en skala fra 1 til 10, hvis det var, vi smed bukserne? Du smider bukser nu, kan jeg godt mærke på det hele. Du tager dine bukser, kan jeg godt mærke på det hele. Okay. En sok, der ligger hernede. Sådan kan man også sige velkommen til den her video på. Nu har Tobi allerede sagt det. Jeg sidder her i dag med Benjamin and Tobias. Vi simpelthen valgte at sætte os op på vores rooftop nu her med Bella i baggrunden. Hej Bella. Det vi skal lave i dag, vi skal gætte nogle YouTubere. Det har vi lavet før. Vi to har faktisk lavet en video sammen. Og vi to har lavet den her, tror jeg. Og vi har også lavet den her. Så har jeg også lavet den her med Mads og den her med Morten. Så det er nok part 5 eller 6 eller sådan noget der. Vi skal lave en til, og vi skal prøve at gætte YouTubers sko. Så I skal altså huske at gætte med derhjemme. Der kommer et billede op af nogle sko her. Så skal I gætte på, hvilken YouTubers sko I tror det er. Ham der har billedet, som de andre skal gætte. Han har altså også gitaren. Og hvis det er en guitar faktisk. Det er en ukulele. Bliver der gættet rigtigt, så gør man sådan her. Og hvis det bliver gættet forkert, så gør man ikke noget. Man har et gæt per person, og det er bare ham, der gætter det først. Okay. Så lad os fucking komme i gang, altså. Det første par sko kommer lige her. Signe Krav. Har du et gæt? Rebecca. Til Tobi! Yes, Tobi! Let's go! Det var vildt, hold da. Der var jordskæld, der var jordskæld. Hvordan fanden kunne du gætte det? Var det på grund af en tatovering? Oscar Hole. Jeg sværger Oscar har de der sko. Er det Oscar. Jeg sværger Oscar har sko, men ikke de sokker der. Det er Albert Dyrlund. Var det? Ja. Fuck. Hvad mener du? Ja, det er. Bruh. Legit, det er jeg går så lidt op i sko. Jeg har et par sko. Er I klar? Ordning kommer her. Mathias ONG. Fuck, man. Ej, hvorfor gjorde du det så hurtigt? Jeg skulle tænke mig mere om. Nu har du masser af tid. Robin Rasmussen. Hvad er det for en sko? Det ligner heller ikke. Jeg vil umiddelbart ikke sige, at det var hans normale outfit. Fik du den her rigtige med Rasmus? Prøv at høre, skriv det her ned i kommentarfeltet. Og det næste par sko, eller hvad man kalder det, det kommer lige her. Det er ikke sko. Hvilken type kunne finde på at gå i sandaler? Albert Dyrlund. Det var ikke Albert Dyrlund. Det er så prøvehul. Paluk. Paluk? Paluk, mand. Det er Morten Mønster, hvad du ved. Morten Mønster er sgu da heller ikke sandaltypen, er han det? Han er en kæmpe sandaltype. Nå. Han er så meget bartær i sandalertypen. Lad os køre nu. Hold kæft, han har store fødder. Nej, hvor har han store fødder. Hold nu op. Et par Nike Spurions. De er meget fede. Hold kæft, det er en stor fod. Watch, jeg skruede den var super nemt, mand. Okay, må jeg lige sige noget? Han står ligesom drøjer, han står på alle sine billeder. Den der. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Den der drøjer på. Lukas. Paluk. Nej. Fuck, hvem er det? Mathias Larsen. Oh, ja. Jeg har aldrig gættet det. Jeg troede, han havde voldsmå fødder. Jeg troede, han havde voldsmå fødder. Photoshop dem større. Han kan ikke både have lækker krop og stor pik. Det kan han. Jeg tror, den er nem, men den er også sådan lidt... Elias Hole. Iskold. Jeg ved ikke, om den er nem. Nu får jeg den bare. Værsgo. Alexander Signola. Nej. Pis! Altså, jeg har faktisk selv de der sko. Kuhlenbach. Jeg har dem selv lige her. Det er Kuhlenbach. Nej. Det er Mathias ONG. Hvad fanden? Men jeg kan heller ikke kende hans sko, fordi fuck, han har mange. Men. Det kunne lige så godt have været seniorer, det der. God. Jeg har slet ikke styr på sko. Alle kan have Air Force One. Altså alle kan have Air Force i hvid. Hjælp os lige her. Den dreng er en pige. Det er en pige. Det hjælper sgu da ikke en skid på pige. Hvem også gør os 34 i sko, altså ud over piger? Hvad var det? Det der er Emine Malou. Jeg ved ikke, dog. Nævn 10 pigenavner, det kunne være mand sammen. Alle kunne have det, der hvide Air Force. Det er klassiske sko, man har set i 2020. Det er Emilie Britting. Nej. Hvem er det? Det er Stine Simone. It is. Hvor det er det? Kan du ikke se det? Nej, hun lavede sådan nøjeren grimasse, så jeg kan ikke se det. Det er Benjamin, ikke? Oh, let's go! Men det er også bare sådan en rigtig Benja-ting at gøre det med bukserne. Det er fordi, jeg er for lav. Ja, det er faktisk. Jeg kan ikke passe nogen sko på bukser. Jeg kan da ikke passe lige her. Det her det er uden tvivl den nemmeste. Er I klar? Ja. Jeg skal være klar til at spille, fordi den bliver gældt lige med det samme. 3, 2, 1, nu! Albert, Logan Paul! Åh, for helvede!
for helvede. Det var super nemt. Fuck, du gjorde det der, mand. Okay, hvor du også. Jeg skal prøve at gøre det så hurtigt og så. Altså. Den er nok lidt ond og lidt tricky, men er klar. Tobias Møller. Oh, what a fucking day that was, man. Holy shit. Oh, det har vi shit. Aldrig hørt om, har vi? Nå, nej. Kunne du godt lide den tur? Kunne du godt lide den tur egentlig? Det er, du har snakket om. Du snakker ikke om andet end den tur, du skal sige noget, der er vildt. Så det var, ej, dreng. Studenterturen, ikke? I skal høre. Jeg har sgu aldrig fortalt om, det var den mest kedelige tur i mit liv. 2, 1. Alexander Sjorda. Hvad? Sig det krav. Er det en pige? Det er en dreng, det der. Det er en dreng. Det er ikke en dreng, kan jeg godt nok på det hele. Dan, ja, ja, præcis. Nej, oh, Mathias. Ja, man. Lars. Yeah. Hold kæft, hvor har du store fødder, Mathias. Jeg prøver at lade mig slå mig hovedet den her gang. Hun står twigger. Okay, klar? Hold kæft, kom. Hun kiggede. Nej, hun står. Tog, kom. Hun står twigger. Hold kæft. I så det allerede? Jeg kiggede. Har du kigget? Okay, nu, vi kiggede begge til, med hans sned mest. Det er ikke Emilie. Det er ikke Emilie. Nå, Emilie Malou. Nej, det er ikke engang en pige, mand. Det er Trudslev. Nå, det er Jax. Det er fucking Jax. Det beklager jeg sgu, Jaxi. Jeg håber fandme, du er bedre til at gætte end os derhjemme, fordi den bedste, det er mig, og det er 3 point, og det er fandme dårligt, der. Are you guys ready? Yes. Altså, hvad? Det er ikke en dreng. Nå, det er det ikke. Josefin Simone. Selvfølgelig er det ikke Josefin Simone. Det er Lou Living. Det er ikke no, Lou Living. No, it's not. Signe Krav. Okay, sygt. Signe Krav! Krav! Jeg tror, den er ret nem, den her. Jakob Miller. Åh, det var dig, ja. Ja, altså, ej. Før dig. Det er faktisk nogle syge sko, de er fandme dyre. Ja, jeg er med i lejt igen. 3, 2, 1. Elias Poul. Nej. Jeppe Ølgaard, sgu da. Hvor? Nej. Jeg havde myk på mig. Marcus Hoddy. Nej. Det er en fucking Lambo. Han er ikke sat høj af vin i. Det er Jack-style. Hva? Det er ikke Jack Star, jeg har ikke prøvet. Hvad mener du? Det var fordi, han så ikke særlig høj ud, og jeg ved, Jack Star ikke. Hold op. What, den er ej. Er I klar? Stupidogårds. Nej, nej. Nej! Yes, hvor er jeg sindssygt og varm lige nu, mand. Sker der? 3, 2, 1. Her er skoene. Albert Dyrlund. Det er tæt på. Ej, det er det overhovedet ikke faktisk. Men han har også de sko, det der mener. Det er Signora. Det er ikke Signora, men det er fornavnet rigtigt. Det er nemlig Alexander Russo. Jeg har lyst til at se Jack Style igen, men det gør jeg ikke. Nu er det Marcus HD. Nej. Nej, er det det? Hvordan kan du se det? Jeg synes bare, det er lidt en Marcus HD. Jeg sidder foran en bilstilling. Hvem er det, mand? Jeg ved ikke det. Hvem fuck er det? Kan du bare holde for mine øjne? Er det ikke? Det er Nike Free Run. Det ved jeg da. Hvem fanden er det? Fudde! Er det i hvert fald ikke? Jo, Fudde har også nogle sko. Jeg mener det, ja. Jeg siger bare Jack Style, for det er sjovt. What? Nicky Nop. Jeg tror, jeg havde gættet det. Nicky Nop, no. Nicky Nop, no. 3, 2, 1. Albert Dyrlund. Er jeg på 5 nu? Hvad er du fandme? Du er flyvende, du er. Ja, på 3 også, ikke? Du kan simpelthen dukke op. Flyvende. I C63 QP, hej en bunke kone i hænder. Hvad? Alexander Signora. Er det det? Iskold! Yes! Iskold! Og hvis du er ny på kanalen, så husk at subscribe til mig. De her to drenge her, der vil være link til deres kanaler nede i beskrivelsen. Det er fucking svært, men... Lad mig dejligt, hvad vi ses!